Jeg kan slet ikke forstå, hvordan jeg kunne have læst den uden at føle afsky. Ja. Lad os snakke om noget andet. Hej, i denne video vil jeg fortælle lidt om de bøger, jeg læste i februar. I februar der læste jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 bøger. Vi starter i den rækkefølge, jeg læste dem i. Februar lagde jeg ud med en dansk debutant, der hedder Trine Bøhm, som har skrevet denne her bog, der hedder Velvet Morning. Velvet Morning foregår i 90'erne og handler om en pige, der hedder Silke, der er i starten af 20'erne, og hun tager til London for at bo og for at opleve noget andet end Danmark. Hun lever et meget rodløst liv, hvor hun bor på små tilfældige værelser i bofællesskaber med nogle meget vilde, kunstneriske, rodløse typer og dyrker musik og alkohol og stoffer og går til vilde koncerter og fester og hænger ud på popperne og spiser underligt mad og har tilfældig sex. Silke får så en veninde i London, som hun er meget fascineret af, og hun drages meget af hendes livsstil og hendes personlighed og hendes indgang til hele verden. Romanen foregår meget i en stor rus. Hovedpersonen og dem, hun er sammen med, er for det meste påvirket. Og det gør også, at det er sådan lidt en drømmelignende, nogle gange mareridtagtig tilstand. Stemning, som er i bogen. Velvet Morning er utrolig velskrevet, og der er en helt klar og sikker skriveteknik fra Trine Bøhms side. Desværre var der nogle ting ved fortælleteknikken, som ikke lige faldt i min smag. Det her med, at vi meget er i et drømmelignende tilstand det meste af tiden, og vi ikke kom, altså der er ikke så meget et plot igennem romanen, og der er, vi kommer ikke sådan helt i dybden på karaktererne. Der er mange små ting, vi ikke rigtig får svar på, hvor vi tænker, hvor end det der egentlig, og det får vi ikke svar på. Og det tror jeg er helt bevidst, og det er en rigtig, rigtig flot teknik, hun har, Trine Bøhm. Det faldt bare ikke lige i min smag. Men jeg er meget spændt på, hvad hun har at byde på i fremtiden, den her forfatter. Velvet Morning får 3 ud af 6 stjerner. Den næste bog, jeg færdiglæste i februar, det var en lydbog. Det er kaldet Katalog over katastrofer af Stine Asgaard. Kort fortalt handler romanen om teenagepigen Helle, der bor lidt i udkanten af samfundet med sin far. Helles far er tydeligvis mentalt forstyrret. Han er utrolig paranoid og forbereder Helle på alle tænkelige katastrofer. Hele deres liv er bygget op over, at de skal kunne forsvare sig mod alle tænkelige katastrofer. Og det er især atomkatastrofer og atomulykker, han er paranoia over. Han stoler ikke på de ting, vi hører i radioavisen og i tv-avisen, og han stoler ikke på myndighedernes anbefalinger. Han går ud og måler sådan noget radioaktiv stråling for at se, hvordan det er. Han træner sin datter hårdt til de her forskellige katastrofer. Og han træner hende også i at være uafhængig af det moderne liv, vi har, og det moderne samfund, som de jo trods alt er en del af, selvom de lever i udkanten. Katalog over katastrofer er en af de bedste bøger, jeg har læst i lang tid. Den er simpelthen så velskrevet og underspillet og medrivende og spændende. Jeg har meget svært at få armene ned over denne her. Den er finurlig, og den er anderledes, og den er bare helt sin egen, og det er sådan en, jeg vil anbefale alle at læse. Jeg synes, jeg har læst nogle steder, at nogen de havde det svært ved at komme i gang med den, men synes altså, at man lige skulle ordentligt i gang, før den blev spændende, men jeg var fuldstændig grebet nærmest fra første side. Jeg synes, det er helt igennem fantastisk bog. Og jeg tror også nogle, hvis du kan lide sådan en bog som Min kæreste elskling, eller Hvor flodkrebserne synger, så tror jeg, at Katalog over katastrofer helt sikkert vil være noget for dig. Den får 5 ud af 6 stjerner. Den næste bog, jeg læste, det var månedens bog i min virtuelle bogklub. Vi læste Vladimir Nabokovs Lolita. Jeg havde læst bogen en gang før. Jeg læste den, da jeg var 19 år, for over 20 år siden. Og der var jeg ret begejstret for både bogen og filmen. Og jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at prøve at læse den nu her igen med min virtuelle bogklub. Nu hvor jeg er blevet meget mere erfaren læser og er blevet mor i mellemtiden. Kort fortalt så handler den om den pædofile Humbert Humbert, der bliver stedfar til en 12-13-årige pige, og da moren dør, er han alene med den her pige og kan egentlig gøre med hende, hvad han vil. Det er et ret creepy koncept, som også blev modtaget meget forskelligt inde i bogklubben. Jeg havde utrolig svært ved at holde den afstand, jeg normalt plejer at kunne holde til bøger. Altså jeg havde svært ved at tænke, om det her det er et litterært værk. Det er ikke rigtige personer. Se det som et kunstværk, det havde jeg meget, meget svært ved. Jeg tog det meget ind. Jeg følte, at de her karakterer var nogle virkelige karakterer, der stod foran mig, og jeg vimmedes over dem, eller i særdeleshed over vores hovedperson, Humbert Humbert.
Man kan ikke komme udenom, at Lolita er en stærk læseoplevelse, og det er en sproglig oplevelse. Sproget er simpelthen for vildt og en stor del af romanen. Men udover at det er en oplevelse, så er det også en udfordring. Det er ikke nogen nem roman at komme igennem, selvom du kun er på 300 sider, så tager den lang tid at komme igennem. Mange sætninger skal læses flere gange, før man helt forstår dem. Og der var også mange i bogklubben, der knækkede halsen på den. Lad os prøve at se, hvad nogle af dem i bogklubben havde at sige om Lolita. Der var en, der skrev, vi har sådan en Facebook-gruppe, hvor vi sidder og diskuterer romanerne, vi læser. Der var en, der skrev, det var en fin historie, men jeg kæmpede noget med sproget. Samtidig kunne jeg måske godt have ønsket, at historien skrevet hurtigere frem, og det vil jeg egentlig give personen ret i. Så var der også en, der skrev, jeg er også gået i stå lidt over halvvejs. Synes, bogen bliver mere og mere ubehagelig at læse, jo længere jeg kommer ind i den. Samtidig synes jeg, at det er en helt fantastisk bog med en skrivestil, som fænger mig fuldstændig. Sproget udfordrer mig, men ikke mere end jeg der på den gode måde. Og synes jeg, at han er god til at se igennem mennesker og deres opstillede liv. Og her kommer en, som jeg personligt synes er lidt interessant. Jeg synes, sproget er fantastisk. Jeg synes, det var vildt at kunne beskrive et så komplekst sind. Jeg synes, den måde, man nærmest kan få sympati med en, der gør noget så forkert, er helt vildt. Og det kræver en dygtig forfatter. Og det er ret sjovt, fordi jeg havde det på samme måde første gang, jeg læste bogen, altså da jeg var 19 år. At der var jeg meget forundret over, at jeg kunne læse en bog, der handlede om så twistet en sjæl, som gør nogle forfærdelige ting, uden egentlig at føle afsky over for den person. Og her, 20 år efter, der har jeg slet ikke den samme følelse. Jeg følte så meget afsky ved vores hovedperson. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan jeg kunne have læst den, uden at føle afsky. Jeg tror bare, at som 19-årig, der læste jeg på en helt anden måde. Udover at jeg afskyr hovedpersonens for hans pædofile livsstil og hans misbrug af den her pige, som er 12, 13 og det sidste 14 år, selvfølgelig også utrolig afsky over for det kvindehad, der er i bogen. Hver gang hovedpersonen omtaler en kvinde, altså en voksen kvinde, så bliver hun omtalt som den fede ko eller den store møgkælling eller nogen, der bare skal holde deres kæft, og som egentlig bare er i vejen, og som repræsenterer det modsatte af hans begær, og som han derfor må afsky. Og det, jeg synes simpelthen, det var så ubehagelig læsning. Den sidste kommentar, jeg vil læse op, den lyder sådan her. Jeg synes først og fremmest, det er en super modig bog. Helt enig. Der skal en særlig forfatter til at skrive sig ind i et så forvaklet hoved. Super imponerende. Jeg gik i stå et par gange undervejs i læsning, men jeg synes generelt, at skrivestil og tempoet fangede min opmærksomhed. Og ja, det er super imponerende og super modigt at skrive sådan en bog. Og vi har snakket om lidt, hvorvidt at bogen kunne være blevet skrevet i dag, eller blevet udgivet i dag, altså med MeToo og alle sådan nogle ting. Og vi så så også filmen sammen i min virtuelle bogklub. Vi havde sådan en filmaften, hvor vi bare sad hver for sig og så den, og så chattede lidt ind i Facebook-gruppen, imens vi så den, og det var bare så hyggeligt. Jeg er helt vild med filmen. Den holder stadig. Jeg synes, den er så flot. Fantastiske skuespillere, vidunderlig scenografi, flot filmet, den holder bare hele vejen igennem. Så er de også skåret gevaldigt ned for det kvindehade, der er i filmen. Så det er mere et portræt af hans besættelse af den her pige, og hvordan han egentlig smadrer hendes liv fuldstændig. En af grundene til, at jeg har svært ved at få sympati med ham, og det der egentlig også gør ham til en meget kompleks karakter, det er, at selvom han forguder og begærer hende her pigen, så er han egentlig fucking ligeglad med hende. Der er kun et enkelt kapitel, hvor han lidt berører, hvordan det her det har påvirket hende og hendes liv, men det er ikke noget, der virker som, det går ham synderligt meget på. Han elsker hende jo ikke rigtigt. Han tænker jo ikke, at han vil have det bedste for hende i hendes liv. Han tænker på sig selv og hans egne behov. Og jeg synes, det er så afskyeligt. Jeg har meget svært ved at give Lolita en karakter. Jeg tror, jeg endte med at give den 3, men på nogle punkter synes jeg, at den er så genial og så twistet, at den burde have 5 eller 6 stjerner. Men andre dage, så synes jeg, at den er så ubehagelig og nederen, at jeg har lyst til at give den 0 stjerner. Så ja, lad os snakke om noget andet. Samtidig med at læse Lolita, så havde jeg en lydbog i ørerne af en helt anden karakter. Jeg trængte virkelig til noget lidt mere sjovt og gribende, og der lyttede jeg så til Elsie Rosens Camp. Elsie Rosen, det er ham, der har skrevet Jack of Hearts and Other Parts, som jeg har snakket om og rost og fablet om et par gange i nogle andre videoer. Kort fortalt handler Camp om en homoseksuel dreng, der tager på noget queer camp hver eneste sommer. Og queer camp, det er sådan et af hans safe spaces. Det er det sted, hvor han bare føler, at han kan være 100% sig selv, og hvor han bare
elsker at komme og kunne være den, han er, uden at der er nogen, der visker om ham i krogene og kommer med homofobiske jokes. Men det her år er en lille smule anderledes, fordi vores hovedperson, han har lavet et complete makeover. Ikke kun hans udseende, men også hans personlighed. Han har tabt 10-15 kilo, han har fået nyt hår, ny tøjstil, han har ændret den måde, han taler på, han har ændret den måde, han går på. Og det her år, i stedet for at tilmelde sig dramalinjen, så tilmelder han sig sportslinjen. Alt sammen, fordi han i flere år har været forelsket i en fyr på den her camp, som kun er til maskuline mænd. Han har ændret sit udseende så meget, at det faktisk er de færreste, der kan genkende ham. Og derfor så ændrer han så ikke bare sin personlighed, men han ændrer hele sin identitet på den her lejr og begynder at gå under det andet navn. Hans rigtig gode venner ved selvfølgelig, hvem han er, men overfor den her person, han er forelsket i, der lader han, som om han er en ny dreng på lejren. Til at starte med var jeg lidt nederen over det her koncept. Jeg synes, det lød lige lovligt fjollet og sådan lidt farseagtigt. Men efter at have lyttet i 10 minutter, var jeg fuldstændig hooked og bare underholdt af bogen. Og selvom jeg fandt den sådan lidt urealistisk, det her med at skifte identitet på den måde og kalde sig ved et nyt navn, så slog det mig efter et stykke tid, at hvis der er et sted, at det ville kunne lade sig gøre, så ville det netop være på en queer camp. Fordi folk der, de er bare mere accepterende over for, at man får lov til at være den, man er. At man ikke bliver latterliggjort eller kaldt falsk, hvis det er, at man af en eller anden årsag vælger at ændre sit navn eller identitet eller stil. Og det synes jeg faktisk var en ret flot og lidt underspillet pointe. Det er en super underholdende og sjov og sød roman, som også har noget dybde i sig. Den har venskab, og den har forelskelse, og den har nogle klichéer, den kunne være faldet i, men hvor den så formår at styre udenom, hvilket var rigtig fantastisk. Det er også en rigtig klog bog, der tager nogle gode diskussioner op inden for queer identity og seksualitet. Det gør den virkelig, virkelig godt. Camp får 4 ud af 6 stjerner. Så læste jeg også en bog med min japanske bogklub inde på Goodreads. Vi læste Sweet Bean Paste af Durian Sugigawa. Sweet Bean Paste handler om en mand, der er i dyb gæld og arbejder i en teriyaki-butik. Og det er sådan nogle pandekager, hvor man putter sådan noget sød bønnepasta på steg-agtig i og klapper dem sammen. Og det skulle smage ret godt, jeg har ikke selv smagt dem. Men det er det, han laver, og han laver pandekagerne selv, og så køber han det her bønnepasta på sådan færdiglavet levering, han får hver dag. En dag er der så en dame på 76 år, der kigger ind i butikken og spørger, om hun ikke må arbejde for ham. Hun påstår, at hun har lavet det her bønnepasta i 50 år og giver ham en lille smagsprøve, som blæser ham bagover. Sammen starter de et finurligt venskab, hvor vi kommer til at dykke mere ned i hendes historie. Hun blev spedal som barn og ført væk og boede i sådan et afsides samfund med andre spedalske. Hun er blevet kureret nu, og det er ikke noget, der kan smitte mere. Men stadigvæk så lever hun i udkanten af samfundet, fordi folk er simpelthen bange for den her befolkningsgruppe. Og det kommer også til at påvirke meget, hvordan at kunderne i butikken opfatter butikken, når hun er der. Og det giver en masse drama. Det var en rigtig, rigtig sød og rigtig, rigtig fin historie. Men jeg synes, den blev lidt for sød. Altså, det var lidt sådan, at man kunne mærke, at nu ville forfatteren gerne have, at man skulle græde. Og det synes jeg blev lidt for meget. Jeg er glad for at læse den. Den er rigtig fin og unik og utrolig flot på mange punkter. Men i løbet af den sidste halvdel blev det lidt for meget for mig. Sweet Bean Paste får 3 ud af 6 stjerner. Så lyttede jeg også til lydbogen It's Not About the Burqa af Marion Karn. It's Not About the Burqa er en samling af essays skrevet af muslimske kvinder i England. Essays, der handler om alt fra religion til sexisme til feminisme og racisme. Og den giver et rigtig fint billede af det at leve som muslimsk kvinde i vores samfund. Fordi jeg ved ikke, om I har det på samme måde som mig, men jeg synes, at det er sådan, at de muslimske kvinder, man ser sådan i mediebilledet, det er sådan meget stereotyper. Og det egentlig var ret interessant at høre fra nogle lidt andre typer af muslimske kvinder. For eksempel, hvordan er det at vokse op som muslimsk kvinde og finde ud af, at man er biseksuel? Hvordan er det at være feminist og gå til sit første feministmøde med en burka på? Hvordan bliver man mødt af hvide feminister? Jeg synes, det var helt vildt spændende at høre om de her kvinder. Eller ikke bare høre om dem, men også høre direkte fra dem, for det er også noget, der bliver taget op igen og igen i bogen, at muslimske kvinder tit noget, der nogen, der bliver talt om, og man hører om dem. Andre mennesker har meninger om dem, men det er sjældent, man hører fra dem. Og det synes jeg var helt vildt interessant.
Og jeg besluttede mig for, at jeg simpelthen bliver nødt til at læse noget mere om muslimer i vores moderne samfund. Jeg kunne helt vildt godt tænke mig at læse nogle flere romaner og noveller, der handler om og er skrevet af muslimer. Det synes jeg kunne være helt vildt interessant. Så har jeg læst En skøn alder af Kylie Wright, der handler om en 25-årig sort kvinde i USA. Hun hedder Emira og arbejder som babysitter. En sen aften, hvor hun er til fest, der bliver hun ringet op af sin arbejdsgiver, der spørger, om hun ikke vil komme akut og tage sig et af børnene og tage det barn ud af huset. Hun tager så en lille pige, hun er 3 år, med i et supermarked. I supermarkedet der bliver hun tilbageholdt af en vagt, som ikke tror på, at det her det er hendes barn, og heller ikke tror på hendes historie om, at hun er babysitter. På grund af den måde, hun er klædt i festtøj, hun kommer lige for en fødselsdag, og på grund af hendes hudfarve, som er markant anderledes end den pige, hun bærer på. Og han kan også dufte, at hun har drukket alkohol. Hun bliver så tilbageholdt, det er dybt ubehageligt og ydmygende for hende, og der er en mand, der står og filmer det hele. Der bliver så taget hånd om den her misforståelse, og alt går i orden, og Mira vil egentlig helst bare glemme, at det her det var sket. Men det er som om, at de hvide mennesker i hendes liv ikke rigtig vil tillade hende at glemme det. Den hvide familie, hun er ansat hos, de er enormt bange for, at hun vil gå videre med det her og fortælle om, hvad der er sket, og de prøver på at hjælpe hende på alle mulige måder, selvom hun ikke har bedt om at blive hjulpet. De prøver på at give hende gaver, og moren prøver virkelig på at være venner med hende. Emira indleder så også et romantisk forhold til den hvide fyr, som filmede hende, og selvom han egentlig er en meget sød fyr, så presser han også hende enormt meget for at sige fra og ikke at gå videre til medierne med det her og offentliggøre den film, selvom hun egentlig bare gerne vil leve sit liv og glemme, at det her det er sket. Det er en virkelig spændende og gribende og tåkrummende fortælling, som er så underspillet og så fint. Jeg var helt vild med den. Jeg synes, starten var en lille smule for hastet, og også slutningen, der gik det hele lidt for hurtigt. Derudover så havde jeg sådan et par really moments. Altså alene det her koncept med, at moren hun ringer omkring midnatstid for at få hende til at tage barnet ud af huset. Altså jeg købte simpelthen ikke det koncept. Jeg sad og tænkte, jamen, hvem gør det her? Der er jo ikke nogen, der opfører sig sådan. Og det kunne egentlig godt have været reddet med, at de andre karakterer havde været mere sådan forundret og sagt, ej, hvad fanden har du gang i, hvor det er en underlig ting at bede nogen om at gøre. Ligegyldigt hvad der er sket. Altså, der er ikke nogen, der vil have deres 3-årige hen i et supermarked midt om natten. Det var bare mærkeligt. Og det irriterede mig, at det ikke blev adresseret. Derudover så var der også en detalje mod slutningen, hvor jeg også tænkte, ej, det her, det var der ikke nogen, der ville gøre i virkeligheden. Og det irriterede mig lidt, at der var de her moments, hvor jeg bare ikke købte konceptet. Derudover så er det en helt fantastisk roman, som belyser meget den hverdagsracisme, der er i dag, og virkelig på tåkrummende vis belyser det hvide privilegie. Det gør den rigtig, rigtig godt. Så jeg kan helt klart anbefale En skøn alder. Den får 4 ud af 6 stjerner. Den sidste bog, jeg læste i februar, det var, hvor jeg bare havde behov for at læse noget, der bare var sådan feel good, hvor jeg bare kunne hygge mig med det. Og der læste jeg Heartstopper 2. Der findes også Heartstopper 1. Det er en rigtig sød, fin, grafisk roman, som handler om teenage forelskelse i high school mellem 2 drenge. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig sød feel-good historie. Der er ikke så meget kød på historien måske, men den er bare rigtig, rigtig sød og lige til. I og med, at det er en grafisk roman, så er den læst super hurtigt. Man kan læse den på en time eller sådan noget. Og det tror også er det, der gør, at jeg er meget tilgivende over for det her utrolig søde koncept uden noget krydderi. Hvis det havde været en roman, der måske havde taget 10 timer at læse, så er det godt, at jeg havde fået nok af det her søde og havde brug for noget lakrids eller chili eller noget den stil, fordi den er meget vanilje på en queer-agtig måde. Det er nærmest sådan en guide i, hvordan man skal opføre sig ordentligt. Karakteren er lidt for perfekt, men fordi at den er læst så hurtigt, så er jeg mere tilgivende. Altså, jeg ved ikke, om det giver mening, men man når ikke at fundere så meget over det. Jeg kan rigtig godt lide tegningerne, og jeg kan rigtig godt lide karaktererne, og det er sådan en, hvor det bare sådan, det er lidt som at få et knus og læse den her. Den er bare 100% feel good, så jeg kan anbefale den her serie, hvis man godt kan lide feel good, og man godt kunne tænke sig at kaste sig ud i nogle grafiske romaner.
Der er også en 3'er, og den bliver også nødt til at købe en eller anden dag. Jeg ved ikke, om der er en 4'er på vej. Og så tror jeg, at jeg har læst et eller andet sted, at der skulle komme nogle lidt flere tunge emner i den. Måske noget med noget spiseforstyrrelse og sådan noget senere. Men det ved jeg ikke, om det er noget, jeg har drømt. Det var de 8 bøger, jeg har læst her i februar. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, om du har læst nogle af dem, og hvad du synes. Og så kunne jeg også rigtig godt tænke mig at høre, hvad din bedste læseoplevelse i februar var. Tak fordi du så med. Vi ses i min næste video.